Velkommen til 7-9-13's instruktionsvideo til nytåret 2024. Jeg hedder Kalle, jeg kommer fra restaurant 7-9-13, og sammen med Frederik og Gorm, der skal jeg vise jer, hvordan I laver årets menu. Foran os der har vi alle retterne, og de kommer jo faktisk i den her kasse, som I lige har været nede og hente nede på Baltikagade. Vi anretter det hele som social dining, og i den her video, som I kommer til at se, der er det hele anrettet til 3 personer. Hvis I er 2, så vil der være lidt mindre elementer i. Vi laver alle vores kasser til nytår. De er lavet til 2 og 3 personer, så hvis I eksempelvis er 5 personer, så vil I have fået 2 kasser, men der vil være forskellige mængde tilbehør og ting i kassen. Alt er vejet af og målt af, og nogle af tingene kommer portionsanrettet, og nogle andre ting de er målt af på grammene, som f.eks. kødet. Så der vil også kun være et stykke kød, hvis I er 3 personer, og der vil også kun være et stykke kød, hvis I er 2 personer. Men der vil være forskel på grammene. Hvis der skulle være et eller andet, som mangler, I ikke kan finde, så giv os et ring, så skal vi nok lige guide jer igennem det hele. Det meste af emballagen i kassen, det er faktisk genanvendeligt. Det eneste, der ikke er sådan, giver mening at genanvende, det er de ting, der skal i ovnen. Resten kan komme til opvasken og gøres rent igen. Og specielt dessertting her er lavet i glas, og der følger også et låg med, så den kan I også sagtens genanvende. Jeg tror, det var det, jeg skulle sige. Desserten bliver portionsanrettet, men ellers så er det det her klassiske social dining, hvor I skal dele ved bordene. Første servering i aften består af 3 snacks, og den første af dem har vi tænkt os at vise her. Det er en spiselig muslingeskal, der bliver fyldt op af en mayo, lavet på skallerne fra jomfruhummer. Så det kommer i en lille pose her, så hvis I starter med at klippe et lille hul, ikke for stort, for så kommer det til at løbe ud over det hele. Så fylder I den bare op fra bunden her, et lille fint lag, efterfulgt af en lille, let marineret krebsehalesalat, som bare kommer på sådan her. Selvfølgelig pynter vi det af med lidt grønt, så der kommer lidt dild, som går så flot til en fisk. Værsgo. Næste servering består af en småkage lavet på lardo, altså røget spæk. Så det starter vi med at putte ned i bunden her. Til den der har vi en frisk ost, der er blandet op med lidt stegte østregshatte, og der er altså vigtigt, at I klipper et lidt større hul, så I kan få det ud. Så hvis I lægger småkagen i bunden og lægger en lille dut af frisk ost, stegte østregshatte, kommer et par af dem her på, syltet bøgehatte, og slutter igen af med lidt grønt, og denne gang bliver det lidt karse. Ja tak. Værsgo. Tredje servering, pani puri fra det indiske gadekøkken. En hvedekugle bestående af semulje, som er den inderste del af hvedekernen, som egentlig bliver lagt ud til en dej. En flad dej og så friteret. Endnu en gang skal det fyldes op. Igen, sørg for at klippe et lidt større hul end første gang, så I kan få det hele ud af det. Det er en skinkesalat, vi har inde i denne gang, så den bliver egentlig bare fyldt op. Således her. Så I kan få det hele ud og lagt på en tallerken her. Og så er det egentlig bare at gentage sig selv. Bum! Og sådan der kommer man igennem 3 snacks til nytår. Så har vi fået champagne og snacks, så nu skal vi til forretter, hvor en af dem er sådan en sprød tærte her, som skal i ovnen. Den løfter man lige låget af, og så skal hele bakken her faktisk i ovnen. Nede i den her sprøde tærteskal, der kommer en ostecreme, som er sådan en bechamelsauce med ost, smør, fløde og lidt mælk. Så den smager til med sort peber. Ovenpå det der kommer sådan en smørbagt purre med lidt syltet perleløg og krydderurter. Og den skal så i ovnen i 10 minutter i 200 grader. Mens tærterne står og hygger sig i ovnen, begynder vi at anrette de andre 2 forretter. Så er vi nået til den anden af forretterne. Her har vi sådan en cremet salat her lavet på bagt torsk, som er vendt med lidt sennepsmayo og frisk dild, for at få de her lidt nytårsnoter i menuen. Til det der har vi nogle Granny Smith æbler, som er marineret i en dildolie. Det giver en god syre til det her lidt fede sennepsmayonnaise og fisk. Ovenpå det, der topper det med en mysli lavet på pancetta og så panko-rasp, for at give lidt knas til retten og lidt struktur. Den pynter vi så her ovenpå med lidt plukket dild. Og sidst men ikke mindst, så kommer der sådan en syrnet fløde, som er skilt med en dildolie også. Velbekomme. Så har vi fået anrettet torsken, og nu kommer vi til rødbederetten. Så her der har vi helt fint snittet rødbeder, vendt med en sesamvinaigrette, smagt til med lidt soja. Ovenpå den der kommer sådan en stracciatella-ost, som er en bøffelmozzarella, der er rørt op med fløde, salt og peber. For at give lidt tekstur til retten, så kommer der lidt ristet og hakket saltede peanuts.
så det ikke bare bliver for meget blødt i blødt. Retten bliver så toppet her med lidt ærteskud. Velbekomme. Så er tærterne kommet ud af ovnen, og de er dejlige varme. Derefter så fylder vi dem herover på en tallerken, og så skal de simpelthen bare toppes med lidt hvidløgsspire her, for lige at give lidt kant til porerne og de syltede perleløg. Og så kan den serveres. Vi er kommet til hovedretterne. Vi har heldigvis gjort det nemt for jer. Der er 3 bakker, I skal forholde jer til, og de skal alle sammen have det samme i ovnen. Vi har vores broccolini, som ligger med lidt smør. Så er der vores selleri Anna, som også er lagt i bakke, og så er der kødet. Det hele det skal i ovnen på 200 grader ved 12 minutter, og så kan vi lige lave lidt sovs og lidt imens. Mens vi venter på, at tingene i ovnen bliver færdige, så gør vi lige klar med vores saucer, som bare lige hurtigt skal lunes på komfuret. Vi har til kødet, der har vi en kraftig nedkogt demi-glace sauce, som har fået lidt varme krydderier. Når I modtager den, så kan det godt være, at den er en lille smule hårdt sat. Det er simpelthen bare gelatinen i saucen, der er sat. Så når I begynder at varme på den, så skal den nok, hvad bliver den? Den bliver flydende, ja. Og det gør den, når vi begynder at varme den op. Til vores selleri Anna, der kører vi en flødebaseret sauce lavet på trøffel. Den har fået en masse smør, en lille smule sødmælk, og den vil også blive en lille smule mere flydende, når vi varmer dem op. De skal bare lige have 5 minutter på middelvarme. Sørg nu for, at de ikke bliver alt for varme, og så kan vi give dem et lille opkog til allersidst, så de er brændende varme, inden det skal køres på de forskellige elementer. Så er vores ting kommet ud af ovnen, og vi skal lige så stille begynde at samle det. Vi tager det sådan lidt i slavisk rækkefølge. Vi starter med broccolinien, fordi det er den, vi gerne vil gøre først færdig. Kødet har fint der ligger hvile, selleri, men den kan sagtens holde sig varm. Så vi starter bare lige så stille med at gøre vores tallerken klar, og så har vi broccolinien. Den tager vi bare lige fra bakken og så over på tallerkenen herovre. De har fået salt, de her broccolini, så det er egentlig bare lige at køre dem over på tallerkenen. Så tager vi vores urtepesto, som lige så stille lige rører rundt, så vi lige får fordelt olien lidt. Den fordeler vi bare lidt sporadisk rundt omkring på broccolinien. Så kører vi de her marinerede artiskokker, som er først marineret i olie, og så har vi tilføjet lidt syltede sennepskorn til dem. Og igen fordele dem godt lidt over retten, gerne få lidt højde på. Og næst sidst en lille sprød crouton for at give lidt crunch til retten. Det er krydret med en lille smule hvidløg. Og for at slutte hele herligheden af, så kører vi igen de her små spirer, som lige kommer på toppen. Og igen så har vi fået en lidt god højde. Velbekomme! Næste indslag på hovedretterne, vi kører, det er vores lille selleri Anna. Og det er jo vores take på en klassisk pomme-Anna, men vi har lavet den med knoldselleri. Det giver lidt mere sådan spark på smagene end bare en klassisk kartoffel. Vi har fyldt godt med trøffel i selve den her smørblanding til at lave de her lag. Det er helt tyndt skåret selleri, som er lagt i lag, og så har de fået masser af de her trøffelsmør, og så er den lagt i pres over natten, og så har vi skåret den til os, så det er bare lige til at klare. Til den der skal vi bruge vores trøffelsauce. Står af dejlig lun på komfuret. Den rører jeg bare lige så stille op, så tager vi et par gode skefulde af den, placerer her i midten. En dejlig cremet sauce, som igen har masser af det her umami fra trøffelen, som kommer til at bare eksplodere fuldstændig i munden. For lige at give en lille smule crunch til selleri Anna, så kører vi lige lidt sprøde jordskokkechips, som igen bare er skåret helt tyndt på et mandolinjern, og så er de friteret i fritten. Og igen, lidt grønt til øjet. Det er jo nytår. Årets sidste dag, så skal vi også huske at få lidt grønt, så vi kan holde vores nytårsforsæt. Vi kører lidt ærteskud på toppen, og jeg prøver bare sådan at placere det, så der er en per mand. Så vi laver den sådan der. Velbekomme! Sidste element på hovedretterne, det er selvfølgelig kød. Det er kalvestripløgn, vi kører i år. Det er saltet på forhånd, men vi kan egentlig også godt lide, at vi både salter før, under og efter. Så giv den eventuelt lige lidt salt og peber, hvis I er til det også. Vi giver ikke bøffen peber på forhånd, så det må I lige selv klare i de mængder, I kan lide. Vi skal skåre kødet. Der er en lille fedtkant på. Jeg kan godt lide at beholde den på, for det giver lidt smag, og så kan man i princippet bare tage den af efter, hvis man ikke har lyst til det. Vi skærer dem i sådan lidt skiver, så det ikke bare bliver sådan en regulær bøf.
men at man får lidt mindre skiver. Og så kan dem, der spiser meget, de kan måske tage en ekstra, hvis der er nogen, der bare vil have en enkelt. Vi finder lige saucen, og den er stået og været blevet dejligt varm på komfuret. Og igen sørg for, at den er super varm, når I kører den. Og så kan I lige så stille fordele den hen over kødet. Så holder kødet så også lige varmt lidt ekstra. Og det skal nok fordele sig pænt ned, så lakken gør den her måde. Vi kører lidt syltet reps til at give lidt syrlig modspil. Og så kører vi lidt brønde karse på toppen. Velkommen. Så er vi nået til desserten, og i år har vi valgt at gøre det rimelig simpelt for jer. Så vi har lavet den her panna cotta, som er lavet på tonga-bønne, fløde og mælk, som er sat i de her glas, som I får lov til at beholde også. Oven på den, der kommer der nogle lidt rummarinerede solbær, som er marineret i lidt honning og rom. Til den, der kommer en karamelliseret hvid chokolade, for at give de her sådan lidt karamelnoter til den fede creme her. Oven på den kommer der også lidt små meringues, som er lavet på æggehvide og sukker. Hele herligheden toppes med sådan en estragon-muld her, som er estragon, sukker og lidt rasp. Velbekomme.